Det var den første del her. Ja. Så skal jeg lige have den herover. Ja. Vil du starte på det? Man skal stå lidt dumt her. Du må godt stå. Hvordan? Kan jeg gøre det? Så kan du tage nogle af de ting, der er lidt nemmere. Jeg vil hellere have den anden fil. Den er bedre til mig. Den her Mhm. kommer til at tage en evighed, du får splinter. Ellers skal du starte med at save det med den her. Ja, tak. Ikke? Det er helt vildt skævt. Den her kommer til at tage en evighed. Hvorfor skærer du den overhovedet så skævt? Vi har en stærk familie. Vi har en stærk familie. Næsten alle i vores familie er træner. Undtagen min far. Træner han ikke? Han træner aldrig. Jeg siger, at han skal lave rygbøjninger. Han har altid ondt i ryggen. Fordi han træner aldrig heller. Den faldt. Så har vi faktisk skåret alt det. Der næsten skal skæres. Ja, vi skal. Ah. Det også skal være lige. Hvad? Jeg prøver at gøre så lige jeg kan. Man kan godt se, det er skævt. Hvad? Man kan se, det er skævt. Skal det ikke skæres endnu? Jo, jo. Det er jo fint. Nogle gange holder jeg pause, fordi det bliver svært i hænderne. Jeg går lige op ad tisse, jeg kommer igen lige om 2 sekunder. Okay. Jeg tror, jeg bliver her og laver fuglehuset. Så vil jeg male. Altså, vi... Skal jeg op og sige det til mor? Jeg gør det. Bare sige, jeg sagde, det er så latterligt for fanden. Nej, jeg siger huset. Kan vi godt flytte den lidt? Skal den længere ud? Ja, det skal jeg. Hov. Hvor skal den være her? Mhm. Den skal bare lidt længere ind her. Det var klart sådan, at den kun kan skære sådan der. Ja, så kan vi jo bare lave en ekstra væg, hvis det er alt for skævt. Jeg prøver at trække mere sådan her hen mod stregen her. Ja, det prøvede Hvorfor jeg har også. du ikke kørt det her? Det prøvede jeg også. Filmer den her stadig? Det tror jeg. Yep.
Den her skal lige skæres til. Om 2 minutter. What? Hej vi nu. Ej, hvor sjovt, du filmer igennem. Op. Så kan de komme ind bagfra. Herudefra. Og så er med her. Her? Ja. Eller så ligner det sådan... Der. Der. Med det her. Så ligner det... Okay, jeg gør det nok bare. Okay. Hjælp! Hvad er det? Det siger sådan. Nå. Kig lige. Kig igennem hullet. Vi skal lige se, om det er rigtigt. Hej. Hej. Kæmpehus. Lige kigge ind af deres vindue her. Hvad? Hey. Hvis det er solbriller. Yes. Ja. Hej Mia. Hej. Prøver du at gøre sådan? Hus. Ja. Jeg har sat mig meget der, så det skal gå ind. Sådan røde. Så hvis de ikke vil have det, så kan det være det. Hvor røde er. Skal vi tage